Og hvem er rar? Barbara! Mette Frederiksen bliver kaldt for magtfuldkommen. Ja, men det er vi jo super glade for her i sekten. Jamen, Socialdemokratiet. For så behøver vi netop ikke at tænke selv. Så kan vi jo bare beundre vores leders genialitet. Og så sendte Mette sms'erne op i skyen. Og der forsvandt de efter 30 dage og 30 nætter. Wow! Ha? Wow! Hvad? Wow! Det her, det er Thor, han er ny. Hej, Thor. Thor, han er SF'er, men hvor er et bedre sted at lære om SF's politik end her hos Socialdemokratiet? Sæt dig ned der og hold din fede kæft og bare føl os blind, ikke? Og Mette så sygeplejerskernes hænder var kolde og sagde, lad dem blive varme. Og de blev varme. Ja, og sådan høstede Mette, da der stemmer. Wow! Wow! Undskyld. Mette gjorde da ikke noget, da det var, de strækkede. Gjorde hun? Altså, vi lærer jo folk i Socialdemokratiet, at der er plads til kritik. Men blasfemi er jo trods alt noget andet. Bjørn og kurderne vil komme så. Altså, det vi lægger op til Socialdemokratiet, det er jo selvfølgelig, at Mette ikke har begået nogen fejl. Det giver jo ligesom... Nu tror jeg altså også, du er ved at være færdig derovre. Ja, undskyld. Det var bare SF'eren, der godt kan lide at slikke røg på en socialdemokrat. Det smager godt. Ja, nå. Hvor kom vi fra?